I weekenden blev politikeren Naser Khaders computer hacket, og meget private mailkorrespondancer anonymt sendt til Ekstrabladet i håb om, at de ville offentliggøre dem for at skade Naser Khader. Det gjorde de heldigvis ikke, men vores computere er ekstremt sårbare, og hacking er et stigende problem. Det skal vi se et bevis på nu. Godmorgen og velkommen, Jan Kostrup. Du er teknisk chef i det, der hedder CSIS, og du arbejder til daglig med at sikre folks computer, og det gør du faktisk ved blandt andet at hacke dem. Det er korrekt. Hvor stort et problem er det her i forhold til helt almindelige private computer, som nu min, der står her? Jamen, det er klart blevet et stigende problem, fordi det er blevet så let, og der findes værktøjer, der gør det lettere for dem, der gør det. Og de informationer, man kan få ud af det, kan man frit sælge på internettet. Og der er kommet utrolig meget økonomi i det. Så, Og hvad er det for nogle informationer, som en hacker gerne vil have ud af min computer, for eksempel? Jamen, det kunne være din brugernavn til din mail-korrespondancer. Det kunne være kreditkortoplysninger. Det kunne være kodeord til din netbank, som typisk er det, der er let at sælge. Og der vil jeg jo påstå, jamen det kan du ikke få fat i, fordi jeg er jo sådan ganske smart anlagt, tænker jeg. Du vil hacke min computer. Hvad vil du starte med at gøre? Jamen, i dit tilfælde, der har jeg lavet lidt research på dig. Meget kort søg på Morten Resen på Google og fandt hurtigt ud af, at du havde en privat e-mailadresse, som hedder morten@mortenresen.dk. Og den har du simpelthen fundet bare ved at søge på Google? Det var det tredje hit, tror jeg. Og så har du Facebook og LinkedIn og Twitter og alle de ting her, men havde jeg egentlig ikke brug for, at jeg sendte dig en mail, eller har, og vil sende dig en mail til morten@mortenresen.dk, ja. Og der vil jeg sende et link, jeg vil logge dig til at gå ind på. Godt. Og nu prøver jeg lige at tjekke min mail her. Der ligger så en mail fra Godmorgen Danmark, kan jeg se på min skærm her, og den kan jeg så klikke på. Og nu kan jeg lige prøve at se, jeg ved ikke lige, om man kan se det her. Nu skal jeg lige prøve sådan at fjernstyre mig selv. Jeg har lige fået en mail, hvor der står, du er på forsiden. Og det tænker jeg, det lyder meget interessant. Hej Morten, tjek lige det link. Og så er der et link til vores egen hjemmeside, godtv2.dk. Præcis. Er det det? Ja, det er det. Godt, det prøver jeg at klikke på. Og så kommer der så... Hvad? Ja, så kommer vores egen hjemmeside fra Godmorgen Danmark op. Og hvad så? Jamen, nu er du faktisk hacket. Og årsagen til det, den er, at... Nå, fedt nok. Altså, linket, som du faktisk ser, hvor der står godtv2.dk, det, der ligger inde bagved, er faktisk et ondsindet link, jeg har lavet, som peger på en hjemmeside, jeg styrer, som du rammer først. Og når du rammer den, så bliver din maskine hacket, og så kan jeg overtage din maskine. Godt, men hvad kan nu jeg så hacket, siger du? Hvad kan du så bruge det til? Jamen, det kan jeg bruge til, at for eksempel kunne jeg starte en keyboard-logger på din maskine. Og det vil sige, at alt, hvad du indtaster, det kunne jeg i princippet logge. Godt, så prøver jeg for eksempel at gå på Google, og så prøver jeg at søge på noget, så nu må du ikke se, hvad det er. Nej. Så søger jeg her på... Godt, så har jeg søgt på noget. Der er så et stavefejl, kan jeg se allerede nu. Så kunne jeg tage ud her, der kunne jeg se, at du har søgt på knald dejlige asiatiske damer. Ikke overraskende, men... Og så, hvis nu jeg for eksempel prøver at klikke mig ind på min webmail, for eksempel, vil du så for eksempel kunne se, hvad jeg skriver som password? Ja, det var det, der selvfølgelig er interessant. Det gør jeg så med det samme. Godt, så skriver jeg så... Der vil jeg jo så sige, måske ikke godt at skrive dit rigtige password, men... Jeg skriver så et fake password, det har jeg gjort nu. Jamen, der kan vi så se, der står Godmorgen Danmark i passwordet, og e-mailadressen er morten@mortenresen.dk. Og det her er sket, uden jeg overhovedet har fattet, hvad der er sket. Jan, vi vender tilbage til dig senere, fordi du skal hacke min computer på andre måder. Og så skal vi selvfølgelig også tale om, hvordan du kan forhindre det. Ida, forstår du noget? Ikke rigtigt, men jeg glæder mig til at få en forklaring lidt senere. Hvor nemt en hacker kunne bryde ind i min computer over internettet, og det var jo altså dig, Jan Kostrup. Godmorgen og velkommen. Tak for det. Du er teknisk chef i det firma, der hedder CSIS, og du har hacket dig ind i forbindelse med den her Naser Khader-sag, hvor Naser Khader han er blevet hacket for at vise, hvor nemt det egentlig er. Og du kunne blandt andet aflure alt, hvad jeg tastede ind på min computer. Der fik du så mit password til min webmail blandt andet. Og jeg troede jo så, det var det. Men du har faktisk også gjort noget, som du ikke har ville fortælle mig. Hvad er det? Jamen det man også kan gøre, det er, at man kan starte mikrofonen på din computer, når man først har den her session, altså overtagelse af PC'en. og det betyder, at jeg har optaget lidt af vores samtale. Og det vil jeg egentlig prøve at afspille, så man kan se, hvad det betyder. Var du selv okay med det? Ja, jeg synes, det var fint. Det kan være fint, man kan. Altså, jeg tænker, det er løgn. Til det studiet, eller hvornår er det? Det var samtalen, vi havde efter, da vi bare stod og snakkede sammen, efter det hele det var sluttet. Og jeg skal lige høre, fordi jeg kunne ikke høre den her i studiet. Kunne man høre den i fjernsynet? Det kunne man godt. Godt. Så jeg ved ikke, hvad der er blevet sagt, men det vil sige, at folk ved nu, hvad vi har stået og talt om, efter indslaget var slut. Ja, og du sagde ikke noget pinligt, Morten.
Hvordan kan du... Det vil sige, du over internettet, fordi du har hacket min computer, kan starte min mikrofon og faktisk aflytte mig. Og egentlig også dit kamera. Det ville jeg også have kunne starte, hvis det var. Godt så. Nu har jeg så været til pause, jeg var ude og tale med en masse gæster, og du har fysisk haft hænderne på min computer. Hvad har du nu gjort? Det er jo en anden ting, når man har fysisk kontrol over maskinen, så er der nogle andre ting, man kan. Og der har jeg bootet den op for en CD, som egentlig gør det, at den fjerner kodeord på dit brugernavn. Og det vil sige, nu vil jeg kunne logge ind som en hvilken som helst bruger på din maskine, uden at skulle kende dit kodeord. Og jeg står sådan lige lidt på rundfødder, fordi lige nu, der ser mit login-billede fuldkommen ud, som det plejer. Der står Morten Ræsen, og så vil jeg normalt taste mit password, fordi ellers kan jeg ikke komme ind. Men det siger, at du har gjort et eller andet, så jeg faktisk nu ikke behøver at skrive noget. Nu kan du bare trykke Enter, og så vil du faktisk logge ind. Kan jeg også skrive noget tilfældigt, eller skal jeg bare lade være med at skrive noget? Bare lade være at skrive noget. Så uden at taste password, så kan jeg logge ind? Ja. Jeg prøver at trykke Enter. Nu logger jeg ind på min computer. Og nu er man så ind til din profil og kan gøre de ting, man vil. Men når man genstarter den, så er det dit almindelige koder, der gælder. Det vil sige, du har ikke nogen idé om, at jeg har lavet noget ved det. Du har sådan set bare, uden at have mit password, alligevel hacket dig ind på min computer, bare fordi jeg har forladt måske været på toilettet 5 sekunder på en café. Ja, præcis. Det er ret vildt, hvor meget du kan gøre meget hurtigt og på meget kort tid, Jan. Og hvordan man undgår det her, det taler vi om senere. I weekenden blev den konservative integrationsordfører Naser Khaders computer hacket, og personlige mails og oplysninger blev videresendt til Ekstrabladet i håb om, at de ville offentliggøre dem for at skade Naser Khader. Det gjorde de heldigvis ikke. Og denne morgen, der har vi forsøgt at demonstrere, hvor let det egentlig er at hacke vores ganske almindelige private computer. Og Jan Kostrup, det har du gjort. Godmorgen og velkommen. Du arbejder til daglig med sikkerhed, blandt andet ved at vise, hvor let det egentlig er at hacke vores maskiner. Du har både overtaget min computer over nettet, hvor du ikke har haft den fysisk i hænderne. Du har også vist, hvordan man gjorde, når du havde den fysisk. Hvad har du gjort? Jamen, efter at have overtaget den, så enablede jeg det, der hedder en keyboard logger, hvor jeg kunne se alt, hvad du indtaster, når du er inde på din chat, på dit webmail, på Google, bare det, du søger på, dine kodeord. Og derudover, så, da jeg fik den fysisk i hånden, så bootede jeg den op for en CD, og dermed slettede jeg passwordet for dine brugere og kunne logge ind som ham. Og så startede du også lige min mikrofon, således at du kunne optage og overvåge mig, uden jeg faktisk vidste det. Ja. Og det store spørgsmål er jo så, Jan, hvordan undgår vi at blive hacket? Jamen, man kan selvfølgelig ikke helt undgå det, men der findes nogle gode regler. Det blandt andet er, at man har harddisk-kryptering på sin computer, som gør, at man ikke bare kan reset passwordet, som jeg gjorde. Derudover skal man sørge for, at alle ens tredjepartsprogrammer også er opdateret. Og der har vi blandt andet lige lanceret et gratis værktøj. Og derudover så skal man selvfølgelig sørge for, at antivirus det er up to date. Og sidst men ikke mindst skal man sørge for, at det man klikker på, at man nu også kan stole på det. At man ikke bare skal klikke og sige ja til ting, når man bevæger sig rundt på internettet. Også selvom de ligner noget, man faktisk troede. Du sendte mig en mail, som fingeret kom fra Godmorgen Danmark og faktisk linkede videre til Godmorgen Danmarks hjemmeside. Og det var faktisk sådan, jeg blev hacket. Jeg kunne overhovedet ikke se, hvad der skete, andet end jeg kom ind på vores egen hjemmeside. Dog kunne jeg så lure, at hvis jeg kiggede godt efter, så var det faktisk ikke helt en Godmorgen Danmark hjemmeside og en Godmorgen Danmark mailadresse. Det lignede bare rigtig, rigtig godt. Ja. Og nu siger du det her med, at der findes programmer, I også lanceret et. Hvad er det, sådan nogle programmer gør? Hvad er det, de kan finde ud af min computer? Jamen, de sikrer i hvert fald, at det program, jeg starter med, sikrer, at alle dine programmer er opdateret. En ting er alle Windows-programmer, men alle tredjepartsprogrammerne som Flash og Adobe og Java, som er nogle af de mest udsatte i de her angreb. Og det sker der ikke automatisk, mindre man har sådan et program. Så selvom det her det virker meget kompliceret, så er det i virkeligheden meget simpelt at sikre sig imod det. Altså, lad være med at klikke på ting, du ikke ved, hvad er. Sørg for, både din virus og dine almindelige programmer er opdateret. Og så skal du jo bare sådan være varsom med, hvad du gør på nettet. Brug din sunde fornuft. Præcis. Tusind tak, fordi du kom, Jan. Det har været en skræmmende oplevelse.